Og se herovre, man starter jo med at sætte sådan en musebånd. Og så den første lægte hernede, der støder helt op til båndet. Altså man kan lige køre det sådan der. Og så hernede, der sætter jeg, eller nu er det en kvartsstaf, jeg har brugt her. Men den er 10 mm. Det er som erstatning for den skipper, som ikke er der. Jeg har øget det lidt over de 15. Det er fordi, jeg vil godt lige have dem over her, så mine underbrædder dækker skruerne. Men det er sådan en detalje. Og så har jeg kørt rundt om her og lavet en sænkløsning her. Hvis nu man kigger ind her, så er der et fugbånd. Og der har jeg så bukket noget zink, sådan at det kommer ind bag ved fugbåndet og laver en lille opkant her på 15 mm. Og så en kant ind under skifferen her, ikke? Og så samler den her og her. Og heroppe, der har jeg så skåret den her, og så brygget den der ud. Fordi jeg vil godt lave et selvstændigt stykke skiffer heroppe. Og det hænger så. Og så har jeg holdt her, det kan man måske lige se, 4 mm. Jeg har sådan en afstand, et stykke krydsfiner, som jeg kører op til her. Og så med hensyn til lodrette samlinger, der har jeg bestræbt mig på overhovedet ikke at have noget system. Altså sådan er det helt tilfældigt, så man kan lede forgæves efter et system. Det kan jeg næsten, det synes jeg faktisk er det fedeste. En lille sving på, og så har man målet her, ikke? Det er det mest præcise. Og så har jeg lavet en solbænk hernede, og op under, jeg har lavet en not heroppe under, og så, ja, altså så den kører op i vinduet, og så skåner det op her. Og jeg tjekker på, om de er i orden, om der er nogen, der er balladeflader, eller lidt for tykke og sådan noget, de kan godt give lidt problemer. Altså lige få det sorteret, og så lave de der. Og så skal man bestræbe sig på, at studsfuglen her, den er så tæt som muligt. Man kan også måske lige give den en lille glas. Og så er det meget rart lige at holde den heroppe. Og så er der her, der jeg har sat moment på, så den ikke, det handler lige så meget om, at den bare skal hænge på. Altså den skal ikke trykke den, altså det er snart sige, at den skal bare ja, nu er det den stil der, ikke? Ja, her, og i virkeligheden så starter jeg med at lave hjørnet her, fordi jeg kan godt lide at gøre mig lidt umage med at få et pænt hjørne og skabe dem i gæring, og så har jeg ovenikøbet sådan lidt noget klister her, som jeg sætter. Ja, jeg ved ikke, om man kan se det nogle steder lige frem. Men jeg så tænker på, at jeg vil også sådan lige krasse den lidt, så det bliver helt rundt. Men altså sørg på at få en god samling der. Og hvordan jeg gør det, det kunne jeg lige vise herovre. Jeg har sådan en
skråtsæt her, og der har jeg investeret i sådan en 150, altså den normale klinge er omkring 20 cm i diameter, og den her er 15 cm. Og så er der i øvrigt 30 mm hul, så det var lidt svært at finde en der passer. Fordi den er lidt mindre i diameter, så bliver man nødt til at løfte den lidt, men det passer meget godt med sådan et par plader her. Sådan der. Og så, jeg kan lige prøve, så hvis man ikke kan lide at have så meget støv, så kan man starte støvsugeren. Men ellers så kan jeg jo lige vise, hvordan jeg, fordi jeg havde, her der har jeg målet på den, der skal støde op til sinken. Og så er det jo vigtigt, at jeg får det her. Men jeg plejer at sætte den op imod her. Her har jeg sådan en god stopper. Og så her, der kan jeg sætte den der op. Og så har jeg min blyant her. Så jeg kan lave en sikker streg her. Og så op på det her. Og så er det jo meget rart, at jeg kan, så kan jeg lige få nuppe halvdelen af stregen her. Ikke? Jeg tager lige et hørevand på. Så har jeg en, der passer op, eller ja, og det støv der, det kunne jeg jo godt have støvsuget mig fra. Så det var den der. Så kunne det jo være, at vi siger, at de her to, de skal sammen. Og så gør det ikke noget, at man sådan kigger lidt efter tykkelsen også og sådan noget. Og det er jo, altså de skal jo vinkles lidt ud af, men der har jeg lavet en lille kile, som der er en lille kile herovre, ja. Som har den egenskab, at lægteafstanden, de der 15,8, og så hernede, der har jeg så en fliset tykkelse, og den er sådan teoretisk set 10, men i virkeligheden er den kun 9, og så kan man jo fordoble det op, altså 2 gange 15,8 og så 1,8 og så videre. Altså lave sig en pind her, ikke? Og så er det med at forvente at dreje det rigtigt, fordi hvis nu vi siger, at den der, den skal være sådan der, så skal det jo være en smi, der spidser lidt ud, sådan der. Og det vil sige, at så skal den jo drejes en lille smule sådan der. Og så kan den der lægges over i 45 grader. Det er der. Sådan der. Og så kommer snittet, eller snittet det ligger hernede. Men for lige at få taget den der, den skal jo, så er det meget godt at køre lidt ud over. Sådan der. Og da jeg starter på hjørnet, så kommer, altså så betyder det ikke noget, hvordan længden er på det. Så det kan jeg lige vise. Så har jeg den der, og den er jo lidt skrå, 45 grader der, og så det er omkring 4 grader,
3,8 grader. Eller. Og så den anden, den skal jo så modsvarende. Altså lidt den vej der, og så passer det med, at jeg når nu højden. Det er lidt møg. Sådan der. Så skal man jo vende kilen om. Sådan der. Og så er det med at holde tungen lige i munden. Sådan der. Ja. Sådan der. Den skal være kortest deroppe, hvor hullet er. Og det er den nu. Og så kører den. Sådan der. Så skulle de der to gerne passe sammen. Sådan der. Kan du se det her? Altså, hvis det er sådan omkring 90 grader, sådan er det, ikke? Og så er det klart, så skal man sørge for, at det lander. Sådan der, ikke? Og så har jeg også givet det lidt klister herinde. Sådan der. Men hvis man er lidt omhyggeligt, så kan man godt lave det fint. Ja, så nu her for sjov skyld, så kunne jeg jo lige prøve at vise, hvordan det ser ud, når vi kommer op. Hvor der er nogen, der... Kan Jørgen? Ja. Prøv lige at se, hvordan det ser ud. Så skal de jo lige... Ja, men nu er den her stil. Så kunne jeg jo lige give det et par skruer her. Så hvis det ikke var en demonstration, så bliver jo givet lidt af det der sorte snask her. Og så skrue på her. Ja, så kan man jo godt lige kan man jo bagefter hakke det lidt af. Ja, altså heroppe, jeg får nogle underbrædder, de kommer helt hernede omkring, så de dækker det der. Og derfor har jeg ikke været særlig omhyggelig med at skære det pænt skråt og sådan noget. Men det er faktisk sådan, selvom det hedder sig, at de der brasilianere ikke kan klippe, kan man faktisk godt. Altså nu har jeg sådan en god fil her, der er beregnet til at raspe ved hestehove. Den er meget grov på den ene side. Men den er meget god. Og så op på et eller andet her, og så er det faktisk muligt at lave sådan en grovhakning her. Det er også en måde. Sådan. Okay.
en anden måde. Ja, hvis man så står med sådan en her, og man godt vil lave sådan en petring ud af det, altså en lille stump, og har sådan en her, og den skal ind imellem nogle andre skifer, og godt vil have den her naturkanten, så kan det faktisk godt lade sig gøre, og sådan med lidt god vilje og hakke ned. Hvis man har noget anlæg her, og så et eller andet her og slå med. Så får man i hvert fald noget, der ligner den anden side der. Altså, ja. Og den er lige nok til at kan bruges. Så det er også en mulighed. Ja. Og det er, selvom den er brasiliansk. Ja.